Ungdomsringens musikfestival, og vi har fået fat i The Blue Van. Hej, hvad hedder I? Jeg hedder Niels. Jeg hedder Patrick. Jeg har været her de sidste 3 år. Jeg synes, det er super fedt. Jeg kender mange af dem, der skal spille os. Det er sådan set derfor, så jeg er ude og høre dem. Jamen, det er også sammen. Jeg skal komme her nogle år, og jeg kender dem, der skal spille, og jeg synes, det er fedt musik. Og det er fedt arrangement også. Spiller I selv? Jeg har prøvet at spille på trommen, det gik ikke. Det var bum, så kan jeg ikke mere. Hej, hvad hedder I? Maria. Og Josefine. Og hvor gammel er I? Jeg er 15. Og jeg er også 15. Hvad er det, der står på jeres trøjer? Det er Beat It, det er vores stammegruppe. Og hvad går det ud på? Det går ud på at spille på former for baljer og tønder. I stedet for rigtige instrumenter. Hvorfor har I valgt at spille på sådan noget i stedet for rigtige instrumenter? Fordi det er sjovt, man kan gøre det i dagligdagen. Lige meget hvor du er, så kan du altid spille. Og det er noget anderledes, så det er helt vildt fedt. Har I været på scenen, eller skal I på scenen på et tidspunkt? Vi har lige været på scenen, og det var virkelig fedt. Der var virkelig mange mennesker. Hej Sara. Hej. Hvorfor har du valgt at tage til den her musikfestival? Der er jeg hver år, så det er bare selvfølgelig. Men du kommer jo ikke her fra Nordjylland, gør du? Nej, jeg bor i København. Men hvorfor tager du så hele vejen til Nordjylland for at komme herop? Fordi det var her, jeg spillede min første koncert, så det må jeg følge op på. Så jeg kommer her hver år. Hvor mange år har du så været her? Jeg er kommet her lige siden jeg var 12 år, så det er en del år snart. Det er 5. år. Ej, det er jo kun 4, fordi sidste år der kom der jo så lige en mindre ting ind i kalenderen, så... Altså, kan du godt få lov at gå i fred i år, så når du vandt X-Factor sidste år? Nej, det kan jeg fandme ikke. Er du så færdig? Det får jeg sgu ikke lov til her.